Velkommen til Tabuland og til fortællingen, når manien forsvinder og depressionen tager over. Her kan du møde Katrine, som har en bipolar lidelse, og Ellen, hendes mor. Det er en fortælling om en fabelagtig Ronja Røverdatter, en pavestolt mor, magisk musik, og så er det en fortælling om håb. Men det er også en fortælling om et ungdomsliv, som i mange år har bestået af så bratte stigninger og afgrundsdybe fald, at havde der været tale om en rutsjebane i Tivoli, så var den for længst blevet lukket ned af sikkerhedsmyndighederne. Du kommer til at høre om manier med glitter og superkræfter, og om de dybeste depressioner fyldt med skam og selvmordsforsøg. Benhårde år både for Katrine, hendes mor og resten af familien. Det første, man nok lægger mærke til, når man kommer ind her, det er, at der er et stort vindue, som er sådan sydvendt, så der kommer en masse lys ind, og det er rigtig dejligt. Jeg har ikke nogen gardiner, fordi jeg kan godt lide, at der er så meget lys som muligt. Så har jeg... Katrine er i gang med at vise mig rundt i hendes hyggelige lille etværelseslejlighed i Aarhus Nord. Og der er der nogle planter, og min lille diskokugle, som så fint lyser nogle prikker op på loftet. Og så har jeg... Diskokuglen i vinduet reflekterer solens stråler, så der bliver dannet dansende prikker og de flotteste glitrende mønstre på loftet. Glitter, det kommer du til at høre mere om senere, for det er noget, Katrine elsker. Så har jeg en orkidé, der skiller sig lidt ud. Ja, den lever ret meget sit eget liv. Det ser ud som, man næsten har opgivet. Ja, men den kommer altid igen. Ja, den har også tre grønne blade. Ja. Og så en masse visken. Ja. Er det egentlig ejerlejlighed, eller hvad er det? Ja, det er mine forældre, der ejer lejligheden. De besluttede sig for at købe den, sådan efter jeg blev syg. Jeg boede sammen. Katrines forældre, som er dem, der har købt hendes lejlighed, bor stadigvæk på den gård, hvor Katrine er vokset op. Ja, de tænkte, at en gård med den flotteste udsigt. Ikke over byen som her, men over en stor sø. Det er rigtig godt. Det ved jeg, for jeg har nemlig været på besøg på gården, for Katrines mor deltager også her i fortællingen. Ja. Og der er mit tøjskab. Jeg tror ikke, vi skal åbne det, fordi så tror jeg så bare, der noget ryger ud. Det er godt, der lover på, ikke? Jo. Så man kan gemme tingene væk. Ja. Og det fine køkken her, er det så I lige har sat ind, eller hvad? Ja, jeg hedder Katrine, og jeg er 29 og bor i Aarhus. Jeg er opvokset på en gård, der ligger lidt uden for en lille by, der ligger uden for Herning. Min far som landmand, og en mor, der er min mor sygeplejerske, og 2 ældre søskende. Jamen, så hedder jeg jo Ellen, og i dagens Danmark, der er jeg jo blevet 61 år, og er gift, og har 3 børn, og er bosiddende herude på landet, på en dejlig gård, og vi er økologiske landmænd, og er stadigvæk aktiv. Min mand er lidt ældre end mig, men er stadigvæk aktiv landmand. Det er sådan vores liv. Og så er jeg sygeplejerske, uddannet, og har været det i mange år, og er stadigvæk aktiv sygeplejerske, og arbejder i akutteamet her i Herning Kommune. Katrines sygdomsforløb har sat et stort, fedt, uafvaskeligt fingeraftryk på hele familiens liv. Men heldigvis er det ikke kun sygdommen, der har sat sin tydelige spor, når Ellen tænker på sin yngste datter. Musik og sang har også altid været en stor del af Katrine og Katrines liv. Så vi starter lige fortællingen på et tidspunkt, hvor mani og depression endnu ikke har banket på familiens dør, men stadig kun er noget, Ellen har stødt på som fagbegreber under sin uddannelse til sygeplejerske. Det har været meget sådan sangen og musikken, der har fyldt meget. Jeg har altid fået sangundervisning, jeg er gået til kor. Jeg lavede også var med i nogle musicals. Det var i folkeskolen, hvor jeg spillede Ronja Røverdatter, Herning Kongresscenter. Altså havde du rollen som Ronja? Ja. Ja, okay, så det var faktisk hovedrollen, kan man sige, eller en af hovedrollerne. Ja. Musikken har jo været et omdrejningspunkt for hende. Altså det er hendes store interesse, og har jo været det hele livet, og vi kunne jo høre, altså når hun sang jo, vi kunne jo høre det herhjemme.
Helt præcis så starter vi fortællingen midt i spotlightet i teatersalen i Herning Kongresscenter en efterårsdag i 2006. Jeg har fået et barn! Jeg hører I efter! Jeg har fået en unge! Hvad blev det for en slags? Det blev... Det ved jeg ikke. En røverdatter! Jubel og fryd! En rigtig lille røverdatter! Se, her er hun. Det var jo i 2006. Det var jo sådan set hovedrollen sammen med drengen Birk. Og der kom hun jo virkelig til at synge. Det er en musical, så der er mange sangstykker også. Det var jo mig, der fik hende til den her audition på Ronja Røverdatter. Der er altid nogle opslag, tror jeg, når der begynder at være noget derinde i kongressen, der, hvor de indkalder til audition. Så tænkte jeg, nu vil jeg prøve at snakke med hende om det. Om det var noget, hun kunne tænke sig at prøve. Og det sagde hun så ja til. Hun kunne jo synge og danse, og det gik jo altså så godt. Og hun lignede jo rigtig en Ronja. Hun havde jo det her lange krøllede hår, og jamen hun var ligesom født ind i den rolle der. Det var hun. Og det var mega fedt. Det var en stor oplevelse. Og sådan... Hun var klædt ud i hendes pels og hendes dragt, altså som Ronja, som den her lidt vilde pige. Jeg sidder faktisk lige og ser på hende nu. Der er et billede her ude i gangen af. Så der var hun bare Ronja. Det var jo første gang, hun var med til sådan nogle ting. Og hun gjorde det jo helt fantastisk godt. Jeg måtte bare vente til Mattis for det at høre. Så ryger alle i Borgerøver ad helvede til med en ordentlig prut. Jeg lærte meget af Ronja. Kommer du herover, får du sådan en på hovedet, at næsen ryger af. Hendes styrke og hendes villighed til sådan at sige fra. Det tror jeg har egentlig haft nogle udfordringer med at sige fra. Sætte grænser. Og jeg har været meget sådan pleaser. Jeg ville rigtig gerne have, at alle havde det godt, og kunne måske nogle gange godt glemme mig selv lidt i det. Det var stort. Der var fyldt. Altså det har det altid været til de her premiere og de her familieforestillinger. Så. Og Katrine havde jo sin familie med, og familien kom også lidt fra nær og fjern for at se hende. Så det var stort. Det var til stående applaus. Stak dig på en. Det er min blomst, mere end din blomst. Mig der fandt den blomstereng. Hvad ved du om Anne? Ellen og jeg går ud i gangen, hvor billedet af Katrine som Ronja Røverdatter står. Her finder Ellen pludselig en scrapbog frem, fyldt med anmeldelser af musicalen. Jeg holder hun da godt nok ros, hva'? Den 14-årige debutant Katrine Vestergaard udfylder på flotteste vis rollen som Ronja. Ja. Ja, det nævnte hun jo også ikke for mig. Jeg sagde bare, om det må da have været en af hovedrollerne, hvis det var Ronja. Ja, men det var det også, sagde hun sammen. Så sagde hun egentlig ikke. De synger begge med et dejligt overskud. 14 år er de. Hvad skal det ikke ende med? Ja, naturtalent spiller Ronja. Ja. 14-årige Katrine Vestergaard har hovedrollen i Ronja Røverdatter. Hun har aldrig spillet teater før, og hun valgte fodbold frem for at lære at spille på et instrument. Underligt, at hun aldrig har spillet teater før. Katrine er ganske simpelthen Ronja. Er simpel Ronja. Hun synger fantastisk, så har hun bare det look, der skal til. Hun har en helt naturlig vidunderlig udstråling.
Ronja er den lysende vinder i Herning Kongresscenters opsætning. Ikke fordi de andre ikke er gode, men Katrine Vestergaard er helt fænomenal. Hun er fræk, uden at være pipifræk, kæk. Hun synger godt, og hun har et enormt skuespiltalent. Og det har hun nemlig. Og så står du bare der og ser så stolt ud, ikke? Ja. Det har hun bare haft. Det har bare været så god til hende, og det har været et stort omdrejningspunkt. Det har det jo også været opad, mens hun, altså i en sygdomsperiode her. Det har været musikken, der har hjulpet hende til også at få udtrykt nogle af de følelser, hun har haft i de her forløb, der har været. Musik og sang har altid fyldt i Katrines liv. Først var det musicals, hun deltog i, og i dag er hun selv begyndt at skrive og synge sin egen sange. Musikken og sangen bruger hun til at udtrykke sine følelser, og her i fortællingen kan du høre lydbider af Katrines sange. Men først skal du høre om dengang, da Katrine begynder at få det svært. Det startede jo, Katrine var flyttet hjemmefra, og startede jo på universitetet og kom hjem. Altså hun stoppede med studiet. Og hvad det egentlig var, der udløste, om det var, altså hun synes det var svært med hendes koncentration dengang. Altså hun kom i hun fik depressiv tegn, og kom i en rigtig alvorlig depression der i februar måned 2014. Der kom den første voldsomme depression. Jeg var startet på en videregående uddannelse, æstetik og kultur. Jeg tror, jeg gik der i 3 måneder, og så fik jeg stress, og så efterfølgende fik jeg depression. Og det var første gang, jeg havde depression. Jeg begyndte at blive meget træt og forvirret, og mistede sådan lysten til at gå på uddannelsen, fordi jeg synes, det var nok ikke lige den helt akademiske vej, jeg skulle gå. Ja, og så depressionen tog ret meget over sådan kort tid efter min stressepisode, og jeg flyttede til mine forældre og boede der. Fordi du havde det skidt, eller? Ja. Min depression blev værre og værre, og jeg oplevede stor meningsløshed og håbløshed i forhold til, det var meget sådan i forhold til at kunne se, hvor kunne jeg se mig selv i fremtiden, hvis det ikke var det, jeg skulle på uni. Hvad ville jeg så gerne? Og det vidste jeg ikke. Ja, så jeg følte ligesom, jeg skuffede mig selv, fordi at jeg skuffede samfundets forventninger, eller sådan kulturen. Jeg følte sådan, at mit hoved kørte hurtigt, men at det egentlig ikke gjorde det på en eller anden måde. Jeg synes, det er lidt svært at beskrive det. Men jeg begyndte at sove dårligt, og mistede også sådan lidt interessen ved det at se mine venner, fordi jeg ikke havde overskud. Og så siger du, og så gik det rimelig hurtigt over i noget depressivt, altså den første sådan ene depression, du havde. Ja. Så da du flyttede hjem til dine forældre, var du allerede droppet ud af studiet der, eller hvordan? Ja, jeg droppede ud af studiet, og så flyttede jeg til mine forældre, og boede der, begyndte at isolere mig rigtig meget, var nedtrykt. Altså jeg havde alle symptomer på depression, og det udviklede sig, blev så slemt, at jeg fik selvmordstanker, og at jeg havde mit første selvmordsforsøg. Ja, så det var ikke kun selvmordstanker, det var også selvmordsplaner så, eller? Ja, decideret forsøg på at tage mit liv, ja. Så det var første gang, du prøvede at tage dit eget liv? Ja. Ja, og så kom der en ambulance og hentede mig, og kørte mig til et sygehus i det område, hvor jeg var. Så kan du huske, hvordan dine forældre reagerede på det? De var i chok, og de troede ikke, det var så slemt. Og det var jo også lidt meningen med det, at jeg havde gået og skjult det, fordi at jeg ikke ville være til nogen belastning over for min familie. Så de var meget kede af, at jeg havde det så dårligt. Ja, at de følte sig magtesløse over for hele situationen. Willing window to see how far to reach. Open box of dreams. Try
sidder og kigger tilbage, har der været noget, der tyder på at noget stemningsudsving før, her hvor hun kommer hjem til jer, efter hun er droppet ud af universitetsstudiet? Nej, ikke... Altså ikke hvor jeg sådan har tænkt, der er noget helt galt, fordi at hun er ung menneske. Altså man er glad, og man er i gang, og det har Katrine altid været. Hun har været indbegrebet af glæde og omsorg for andre. Det har simpelthen været, hun har altid været den, der har tænkt på andre, også for den har andre der, og har hvilet meget i sig selv. Så det her med at være glad og lidt til fest, det hører ungdommen til. Så nej, det synes jeg kan sige, at det har været. Man skal jo nok også passe på at dvæle med nogle ting, fordi man synes alle ting. Man skal ned og grave i så mange ting. Så det har jeg valgt at lade være med, fordi hun har bare altid været det glade, positive menneske. Og så flyttede hun tilbage til Aarhus hen på sommeren, hvor hun kom i et bofællesskab. Og der kunne vi egentlig se, at der forandrede hun sig. Og der lurede det mig, at nu er jeg jo sygeplejerske og ved lidt omkring nogle tegn. Og jeg tænkte, hvad er det, der sker med hende? Altså, et eller andet sted, så forandrede hun sig så meget, at jeg tænkte, det her det tipper over og ligner noget hypomani. Så det tænkte du faktisk dengang? Ja, det var i 14. Ja. Kan du huske, hvordan hun forandrede sig? Eller hvad var det, du sådan så af tegn? Eller? Ja, men det er jo hendes adfærd. Altså det er hendes adfærd det går på de høje navne. Altså hun havde mange flygtige. På det tidspunkt var det også lidt svært for hende at holde sig fast i noget arbejde, og hun havde det var fest. Og hun havde det måske også lidt svært i det her bofællesskab, fordi at når man simpelthen kører lidt op, så kan det være svært for de andre at forstå, hvad sker der med Katrine. Mange gæster, og man har jo skal jo sådan indordne sig lidt under de her husregler, man har, når man er i et bofællesskab. Så storsøster og jeg, vi konfronterede hende med det. I tog simpelthen til Aarhus? Ja, det gjorde vi. Ja, for at få en alvorlig snak med hende? Eller? Ja. Mm. Og det var hun helt afvisende overfor. At hun var bestemt ikke, havde ingen hypomane træk, og det var os, der ligesom overreagerede. Og så ryger hun jo ned, altså det gør hun jo igen efter den her mani, og det var i vinteren 15. Og så fik du en manisk episode. Ja. Kan du huske, hvordan det startede? Nej, det kan jeg ikke, men jeg mener, det var sådan, at jeg havde ret mange bolde i luften, var med i forskellige sådan initiativer og projekter, gik meget ud, festede meget. Og så konfronterede min mor og min storesøster mig med det, da de kom hjem til mig på et tidspunkt. Og de sagde, at de var meget bekymrede for mig, fordi jeg virkede ikke som mig selv. Jeg virkede til at køre i et meget højt tempo og være meget overglad. Jeg talte meget imod og sagde, at de skal bare være glade for, at jeg har det godt endelig. Og jeg kunne så først selv se det, dengang at jeg så fik depression efterfølgende. Så den her første mani, du oplevede, endte den ud i, at du gik direkte over i en ny depression, eller hvad? Ja, den kom så. Jeg kan ikke huske, hvor længe jeg var i manien. Nok i hvert fald flere måneder. Jeg var i, det er så det, man kalder hypomani, som ikke er, det er en mildere grad af ren mani. Der begyndte hun ligesom at indse, at her var noget, måske var der noget om snakken. Så jeg tog med hende til egen læge, og snakkede med hende om det. Altså, Katrine var med, og hun sagde til Katrine, at det kan være, der er noget om det her, og hun ville tilbyde en udredning for det. Det sagde Katrine ja til. Så i april måned 2015, der var hun til den første samtale.
og kan huske det så tydeligt. Det var nemlig forår, og solen skinnede, og vi havde været til den her samtale, og så gik vi ned på den permanente, fordi de ville ringe tilbage til hende, hvor vi fik vores madpakke, og så sad vi egentlig og med væggen op og nød den her forårssol. Og så ringede de til og sagde, at hun havde bipolar lidelse. Type 2. Affektiv lidelse type 2 hedder den. Og det er sådan, hvor det de depressive træk er det, der fylder mest. Og så det var der, hvor hun fik diagnosen. Altså jeg tror, jeg blev lettet. Det er jo det her med, at vi har jo, altså der har vi jo set på mange ting i hendes adfærd. Og på det her tidspunkt, der tænkte jeg, hvor er det godt, at man ved nøjagtigt, hvor man skal sætte ind og give hende den rigtige hjælp. Vi har været ude i at prøve, om hun ikke ville være her i livet. Vi havde prøvet, at hun ville herfra, allerede inden hun fik diagnosen. Så vi har jo allerede der været igennem de her følelsesmæssige udsving. Så derfor var det en lettelse, at der var nogen, der kunne se, hvad det her drejede sig om. And I think that's also where I think there's a parallel between like feminism and climate activism. Like we didn't start to take rape and sexual assault seriously until it started to cost people money. Det du hører her er en oplægsholder, som deltager med et oplæg med titlen Klimakamp er kvindekamp til en feministfestival, der finder sted i Aarhus i foråret 2020. På det her tidspunkt er Katrine inde i en manisk periode. Jeg lavede for eksempel en feministfestival her sidste år, hvor jeg egentlig ikke havde... Jeg brugte ikke så lang tid på at forberede det, så det var meget sådan, nu gør jeg bare det her, og så tager jeg fat i dem her, og så laver jeg det her. Og det gik egentlig fint, men det kunne også bare have gået galt. Altså, ja, og hvem lavede du det med? Jeg lavede det selv. Okay, Katrine laver lige sådan helt selv en 3-dages feministfestival. Det viser vist ret godt, hvordan en mani kan opleves som noget positivt, som noget, der faktisk kan booste de kompetencer, man har i forvejen. Altså inden manien kommer helt over. Det har hun altid været rigtig god til, at få, altså den her koordinering, og bruge de kontakter, som hun egentlig har. Hun har altid været god til at kan se nogle gode sammenhænge i de forskellige situationer. Hvem kan man trække på? Hun har arbejdet med flere forskellige ting, også i Alternativet. I det politiske parti Alternativet har hun jo også været inde og været sådan lidt koordinerende. Hun har været koordinerende på Northside for de frivillige. Altså det er jo en egenskab, hun har. Og når så hun ryger op og får massiv energi, jamen så kan hun lige banke sådan en feministfestival op. Det er jo gode følelser, man har. Sådan flyvende, svævende, sådan et eventyragtigt, romantiseret forestilling om verden, at alt er bare godt, og at man lidt er i centrum for det hele. Meget euforisk, meget impulsdrevet, sådan gå fra det ene til det andet. Det kører meget i et højt gear, og at jeg hele tiden har behov for at tale, lytter ikke så meget, fordi at man tænker, at man selv sådan er genial at høre på. Ja, det er sådan... Så det er noget af det, du har fået at vide efterfølgende af folk, at da de mødte dig der, så tænkte de, hold da kæft, det går nok voldsomt, eller det går godt nok. Mm. Det går nok hektisk det her, eller... Ja, der var en gang, hvor der var en, der spurgte, om jeg var på MDMA. Og hvad er det er? Det er sådan noget... Det er, hvor man bliver meget kærlig i det. Ja. Ja. Og det er jeg også, når jeg er der. Jeg bliver ekstra kærlig og meget sådan udadvendt. Ja, der er også mange, der spurgte, om jeg har taget coke og sådan noget. Jeg har aldrig taget stoffer eller sådan selvmedicineret med alkohol eller sådan noget. Det har jeg ikke. Er det noget af det, der kendetegner dine manier, at du sådan bliver meget kærlig og meget sådan seksuelt uderfaren? Eller, ja, altså... også det. Jeg har været meget, meget seksuelt aktiv i perioder, hvor jeg har haft manier og haft gang i mange forskellige projekter. Det er meget sådan impulsdrevet i forhold til alt. Om så fik jeg lige en god idé, og så kunne jeg lige gøre det, og der er også mange idéer, man slipper igen.
Og så går man videre til det næste. Så det er meget sådan svævende det hele. Noget, der også kendetegner Katrines maniske perioder, er glitter. Når hun har været manisk eller hypomanisk, har hendes liv været fyldt op med glitter. Der har været glitter med glitter på. Når jeg festede, så var der ret meget glitter involveret. Altså jeg elsker glitter. Jeg havde altid glitter med, og gik nogle gange rundt med glitter på og sådan noget. Men selvom vi griner lidt, og selvom glitter lyder som fest, farver, glæde og gang i den, så er glitter faktisk et tegn på noget helt andet. Præcis, glitter, det er noget af det, du forbinder med at være skidesyg. Ja. Sådan er det for Katrine, for glitter varsler nemlig, at det her, det går galt. For de maniske perioder ender altid med vrede, og med at kampe fuldstændig over. Det har været en rejse ind i et univers, hvor vi ikke har kunnet nå hende. Fordi når hun har været hypoman, så har det været et eller andet sted med, at der er ikke noget i vejen med hende. Altså det har jo været Katrines udlægning. Ja, så hun har ligesom afvist jer, kan sige, har forsøgt at tage en snak omkring, blive bekymret. Ja, og hun har haft svært ved i min optik at prøve at tage vare på sig selv, og ligesom lytte til de her tegn, som er kommet, når noget er begyndt at tippe lidt opad, eller tippe lidt nedad. Og lige så snart der var nogen, der begyndte at røre ved noget, så blev hun vred. Det hører så også til, når hun var hypoman. Der var ingen, der skulle ret på hende. Så det var meget svært at være i, når hun var manisk hypoman. Og den sidste mani var ekstremt hård ved mig, fordi hun valgte faktisk mor fra i sin sygdom. Og der valgte hun mig fra og var ualmindelig vred. Og det blev jeg ramt på. Fordi jeg kunne skelne det. Det blev faktisk så personligt. Fordi pludselig blev det noget med, jamen hvad er det, min datter gør ved mig? Jamen det er jo slet ikke dig, Katrine. Nej, det var sygdommen, der var så slem, at den overmandede mig fuldstændig. Hendes adfærd overmandede mig. Jeg blev også for eksempel meget vred på min familie, da de konfronterede mig med, at jeg var manisk. Og der jeg havde mit sprogbog, jeg bandede, og det gør jeg aldrig. Jeg bander aldrig. Og det gjorde jeg over for min familie og sagde, at de anede ikke noget om, hvordan jeg egentlig havde det, og sagde til min mor, at hun var bestemt ikke noget forbillede for mig, og det er jo bare helt langt væk fra den jeg normalt er. Jeg ser op til min mor. They locked me in, shut me out from the rest of myself. And all of me, I am here, taking the shame all over me. I shame code. My shame code. En frakke af skam, synger Katrine. For efter hver eneste mani med glitter og superkræfter, men også med vrede, så kommer skammen. Skammen over, hvad hun har gjort og sagt, og med skammen kommer uundgåeligt den næste depression. Alt det kan du høre mere om i næste afsnit, hvor du også kan høre Ellen fortælle om, hvordan det er at være mor, når sygdommen raser, og hun dårligt kan genkende sin Katrine. Tak fordi du lyttede med. My shame code is gone. My shame